Den video kan være meget ulækker, og mit navn er Sasha, og jeg lugter ikke, og jeg er ikke en fisk. This video can be really, really nasty, and my name is Sasha, and I lugter ikke af og lugter fisk. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal jeg sådan lave sådan en slags lonely video, altså jeg er alene, fordi klokken er snart 8, kan jeg se på jo. Men jeg skal egentlig lave sådan en Ja, det er egentlig bare sådan en her, så man ser, hvor den kan lige se forskellen. Ja, det var egentlig bare køn med. Jeg tager den i munden. Prøv lige den anden vej. Aha, gyn. Okay. Tag den lige ud. Første ting er, drik et glas vand. Det gør jeg lige med en skål foran. Okay, så nu er jeg klar. Jeg har en skål her til, hvis vandet rører ned. Og så har jeg glasset her, og så vil jeg tage den i. Sådan, okay. Hej, jeg kan høre det. Jeg er svær. Ej. Okay, jeg har overalt. Så ja, nu vil jeg egentlig bare gå videre til næste. Okay, så er jeg klar til at skubbe det hele. Jeg har det stadig, så har jeg også ting her. Det næste er tyk-tyk-gummi. Jeg er allerede snydt lidt, så jeg har allerede to tyggegummi. Den ene er vist lige går galt, ikke? Så ja, jeg tænker egentlig bare, at vi går i gang. Jeg skal lige have den i. Okay. Her har jeg. Her har jeg tyggegummi. Jeg kan ikke tygge. Her har jeg. Au! Okay. Jeg har tyggegummi. Det har jeg. Jeg ved bare ikke, om det er nok. Den er ikke god kun, så. Og den var. Så er det næste. Okay, den næste er citronen her. Og jeg har sukker. Jeg kan ikke se den ikke. Hej. Ah. Jeg har det.
Altså! Undskyld! Det var Vi blander slik. Okay, til mig. Okay. Har den her... Den er godkendt, fordi at hvis I kan se, så har jeg altså bidt. Se, så jeg har bidt. Ellers nu er jeg noget. Og jeg som sagt, det her blev bare lige en hurtig video. Så ja. Det smager ret godt. Så tager lige det her savsbøt-agtige med. Og så vil jeg sige mange tak, fordi I så den her video. Husk at like og subscribe og gør af mig. Hohoi! Hohoi!